Hej, mit navn er Vilas. Jeg er i praktik her hos Begani, og jeg har fået lov til at vise frem det her Tenjos nye magitrick. Jeg skal bruge en tilskuer til det, så hvis du vil komme med. Har du en telefon på dig? En iPhone helst? Det har jeg. Yes, må jeg låne den? Er der blitz på? Ja. Ja. Så hvis du vil holde det her stykke sorte polaroid-foto foran dig. Ja. Yes, så tager jeg bare et billede af dig. Yes. Så lægger vi bare det ned på bordet igen. Ja. Og vi lægger telefonen her ved siden af, hvis man kan slukke den. Yes, og så foran mig, der har vi et M10-kort, der viser verden. Den vender vi om. Og så kan vi bare tage og blande den lidt med min hånd. Yes, det burde være fint. Det jeg skal bede dig om at gøre nu, det er, at jeg skal bede dig om at tage dine fingre, og så lave en streg igennem dem. Okay, jeg gør sådan her. Yes, så tager vi dem væk. Det skal du bare gøre igen. Så gør jeg sådan her. Yes. Og så gør du det en gang til. Der. Ja, og så en sidste gang. Sådan her. Yes. Det her, det er dit kort. Ja. Og på det her kort, der er en placering. Den ser vi, hvad det er nu. Paris. Ja, ja. Og nu går vi tilbage til det billede, du tog tidligere. Ja, så hvis du vil åbne din telefon. Det går to. Som du kan se, så polaroid-fotoet skiftede til en by. Paris. Der er i hvert fald billedet af Eiffeltårnet. Den her pakke hedder Future Photo. Den er lavet af Tenjo, og I kan købe den hos Begani.